Vi har inviteret Hjalda herind. Hun er senior urban designer. Ja. Man bliver hurtigt senior, synes jeg. Jeg føler mig lidt mere senior end som så. Men det er jo selvfølgelig godt til lønforhandlingene, at det ord er med. Ja, og det er hun inde på en lille tegnestudie, Henning Larsen, som jo er et meget, meget kendt navn, og har lavet en lang række spændende bygninger. Men I har også fået øje på en udfordring. Det er mental sundhed. Det er at skabe nogle byrum, hvor man føler sig tilpas, hvor man også kunne blive tanket op måske, hvor man har lyst til at være, som ikke handler om præstation eller performance, men som bare være i, hvor man kan mødes, uanset hvem det er. Og der har jeg også haft særlig fokus på pigerne. Nu skal jeg ikke stå og holde dit oplæg, men, men det er jo et emne, som jeg også har interesseret meget stærkt. Og du vil faktisk få det længere oplæg, end normalt er. Ja. Fordi du har så meget på hjertet, og det er jeg sådan set glad for, den form også. Og så er jeg også glad for, at vi har Sissel her med fra Lokal Læringsfonden, som, det har både du, Sissel, men jo også fonden, arbejder med den her problemstilling i mange år. Den er ikke helt blevet løst endnu. Sidste gang snakkede vi også om det der med byrum for piger, eller bare bedre byrum. Det er måske noget, det vi også kan komme ind på. Men der er et eller andet stadigvæk, vi ikke har løst åbenbart i det her felt. Og derfor er det rigtig godt, at der er mange aktører, der interesserer sig for det, og ikke mindst sådan nogle som jer, der har samlet nogle gode mennesker omkring det her projekt, for at komme med et kvalitetsarbejde. Jeg glæder mig meget til at høre oplægget, og håber som sædvanligt, at vi kan få tid til spørgsmål, men ikke måske indlæg og cases og sådan noget, gode idéer, erfaringer fra jer, der sidder, og de her gode folk, der sidder i salen. Men velkommen til, og så er scenen eller Sten. Jeg går ned. Hej. Tak. Kan I høre mig? Eller? Ja, det kan jeg godt. Tak, Bo. Som sagt, mit navn er Hjalda, og jeg er arkitekt og urban designer, og har ikke dyrket særlig meget idræt, siden jeg blev 13 år gammel, så det bliver bare et andet projekt, jeg kommer til at præsentere her. Som sagt, så arbejder vi med det her projekt, der hedder Urban Minded Research og Design Projekt, vi har arbejdet på i løbet af de sidste 7-8 måneder hos Henning Larsen, hvor vi kigger på, hvordan design og byrum kan bidrage til teenagepigernes mental sundhed. Og vi samarbejder med SIF, som står for Statens Institut for Folkesundhed, som er en del af Syddansk Universitet. Og så har vi fået støtte fra Ramboll-fonden. Altså, jeg tænkte, det var virkelig godt at starte med det her billede, som er et maleri, som hænger på SMK. Det viser nogle legende, glade piger ved indkøbsplads. Og jeg har valgt det, fordi det her billede viser vores ambition med det her projekt. Altså, vi vil gerne fremkalde noget af de samme følelser hos pigerne, det at være glade og legende og trygge i sine omgivelser. Og det er jo ikke, fordi vi gerne vil reproducere det her billede, men det er også, fordi vi vil gerne forstå, hvordan pigerne er, for at kunne ligesom integrere deres behov i byrum. Og hvorfor har vi valgt at arbejde med det her projekt? Altså, der har været rigtig meget tale om noget, som man kalder for feministisk urban design og arkitektur i løbet af de sidste 5-10 år, og også rigtig meget i Danmark. Vi vil gerne designe byer og byrum, som er mere inkluderende, men vi alle sammen er meget i en eksperimenterende fase. Vi ved ikke helt, hvad det er. Altså, hvad vil det sige at designe noget, der er inkluderende? Og så nogle gange designer vi noget, som fungerer bedre, og nogle gange designer vi noget, som fungerer mindre godt. Så vi ser projektet som et bidrag til feltet feministisk urban design og arkitektur. For det andet, der kom det her rapport ud sidste år, som hedder Danskernes Sundhed, hvor vi kan se omkring 35 piger, mellem 16 til 24 år, scorer lavt på den mentale helbredsskala. Og så vi ved, at mental sundhed det er jo en stor udfordring for rigtig mange piger. Men vi ved også, at mental sundhed er et meget komplekst emne. Det afhænger af rigtig mange forskellige ting. Men byrum er en af de faktorer, som har en påvirkning på vores mental sundhed. Og så derfor ser vi vores ansvar som arkitekter at forstå, hvordan vi kan bidrage til mental sundhed. Og så til sidst, som sagt arbejder vi med piger mellem 14 til 16 år gamle. Og det er en gruppe, som vi ved rigtig lidt om. Altså, vi antager en masse om dem. Altså, vi tænker, at de er på deres telefoner hele tiden, og de elsker at sidde og kigge på drenge, der spiller fodbold. Eller de er måske lidt dårlige, men det passer bare ikke. Vi ved ikke så meget om dem.
Og som en af vores deltagere i projektet siger, voksne gør så mange antagelser om, hvordan det er at være ung. Ældre mennesker skal stoppe op og lytte lidt mere. Det er dårligt at antage, hvorfor folk gør, som de gør. Så det er jo en af de ting, vi prøver at gøre med det her projekt. Altså, vi har inddraget rigtig mange piger i projektet, for at prøve at forstå, altså, hvem de er. Så det er sådan, at det her projekt bliver født, hvor vi kigger på design af byrum og mental sundhed. Og vi prøver ligesom at koble forskellige ting sammen. Altså, det er jo ikke et decideret idrætsprojekt, men det kan være, at det kan blive inspireret alligevel. Altså, vi prøver at koble folkesundhed, køn og ligestilling, arkitektur og urban design sammen. Bare for at fortælle, altså, hvordan vi har arbejdet med projektet. Her kan I se billeder af vores dejlige ekspertgruppe. Altså, vi har valgt folk fra alt muligt forskellige fag, fordi der findes en masse viden om mental sundhed, men det ligger bare forskellige steder. Så vi har valgt folk, som arbejder altså i forskellige sektorer, for at ligesom indsamle det viden et sted. Og så har vi jo selvfølgelig inddraget piger mellem 14 til 16 i vores projekt. Men hvad med vores målgruppe, altså de her piger mellem 14 til 16 år? Altså vi har valgt at arbejde med dem, fordi vi synes, det er en meget interessant alder. Man er sådan lidt ind imellem en overgangsfase, altså man er ikke et barn mere, man er heller ikke en voksen, og det betyder, at man ikke har så meget plads for at være i byen. Altså man kommer ikke på legepladser, fordi man er ikke et barn. Man kan heller ikke bruge altså mange af de kommercielle tilbud i byen. Man kan ikke komme på bar, fordi man er ikke en voksen. Men vi vil også gerne nuancere billedet af unge piger, som Laura her, altså fra vores ekspertgruppe, siger, altså vi skal ikke tegne et billede af pigerne som et homogen gruppe, som har en kæmpe behov for at sidde og snakke. Og der har vi haft en tendens til, når vi designer os, altså de her aktive byrum, altså vi designer kanter, fordi piger, de sidder i kanterne og kigger på, hvad der foregår. Men piger, de er rigtig mange ting, altså de er introverte, ekstroverte, vi har aktive piger, vi har piger, som vi gerne sidder og læser. Og mange af dem er også bare en sammensætning af alle de her ting. Så det er jo det, vi prøver at vise med det her projekt. Så vi vil gerne ligesom komme væk fra det der binære tilgang, at altså, piger er passive og drengene er aktive, for det er jo ikke sådan. Men når det er sagt, altså pigerne i den her målgruppe har rigtig mange ting til fælles. Altså man kan sige, at de stopper med at lege udenfor, når de bliver 11 år gamle. De begynder at bruge byen på egen hånd, altså de får mere frihed, når de bliver 12 år gamle. De begynder at vende sig til deres nye krop, hvilket betyder, at de begynder også ligesom at vende sig til andres blik. Og så, altså det ved jeg en masse om, altså omkring de 13-14 år gamle, så stopper de med at deltage i organiseret idræt. Og på den anden side af det her 14-16 år, så er det et nyt socialt liv, der starter, fordi de kommer de er færdige med folkehøjskolen, og så skal lave andre ting i deres liv. Og så begynder de at internalisere samfundets forventninger, så de får rigtig travlt. Og så derfor igen, det her 14-16 år, det er jo en meget interessant overgangsfase at kigge på. Altså nu er jeg er arkitekt, arbejder på en tegnestue, når jeg siger byrum, folk har sådan, hvad er et byrum? Et byrum, det er jo rigtig mange ting. Det er både definerede steder, men det er også bevægelser. Så når vi siger byrum, mener vi ikke kun en plads eller en park. Vi mener også alt det, der sker i bevægelse mellem de her definerede steder og destinationer. Så for eksempel, en bro kan være et byrum, eller en sti kan være et byrum. Og jeg beklager lidt, hvis projektet er sådan, det er jo rigtig københavnsk, men det er jo fordi, det er det, vi har haft ligesom, penge til at arbejde med. Og for at se lidt om vores tilgang til mental sundhed. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan ligesom udtale det her, men vi har en tilgang, som hedder salutogenetisk tilgang. Det betyder, at vi ikke kommer til at fjerne risikofaktorer, men vi kommer til at ligesom kigge på måder, vi kan bidrage til mental sundhed i det her projekt. Så det var lidt baggrund om projektet, og jeg skal også bare sige, at jeg kommer ikke med et svar i dag, fordi vi er i designudviklingsfase. Vi har indsamlet en masse data fra vores eksperter og piger, og så nu skal vi omsætte det til design. Men hvis vi går tilbage til vores forskningsspørgsmål, altså hvordan vi kan designe byrum, som bidrager til pigernes mental sundhed. For at kunne svare på det spørgsmål, så skal vi svare på 2 spørgsmål i virkeligheden. Det første er, hvad ved vi om pigernes brug af byrum?
Og det andet, hvad ved vi om deres mentale sundhed, og hvordan vi kan påvirke det, eller bidrage positivt til det. Altså lad os starte det første spørgsmål. Hvad ved vi om pigernes brug af byrum? Det ved vi ingenting om. Næsten. Og da vi begyndte at ligesom kigge på det her spørgsmål, så fandt vi bare sådan en kæmpe datakluft, hvilket betyder, at det er virkelig svært for os at lave bedre design, fordi vi ved ikke, hvor problemet ligger. En af de få steder, hvor man har kigget på brug af byrum, det er jo på de aktive byrum. Så man kan se, at så idrætsfolk har været rigtig gode til det, de laver. Altså, I har styr på, hvad I laver, men også andre, altså vi ved ikke så meget om, hvordan man bruger andre byrum. Og problemet er det, at altså i Danmark, når man kigger på brug af byrum, så kigger man ikke på brug af byrum inddelt efter køn. Fordi man har altid troet, at køn burde ikke have en betydning for vores brug af byrum. Men det har det, og det er også gået op for os nu. Så vi har begyndt at ligesom kigge på det, på brug af byrum inddelt efter køn. Men hvis vi tager altså de her aktive byrum, hvor vi har, især Lokal- og Anlægsfonden har lavet en del observationer, hvor man har kigget på, hvem der bruger de her aktive byrum. Og man kan sige, når man kigger på dem, altså de her aktive byrum, når de bliver brugt af teenagerne, hvis de gør, så ved vi, at det er jo altså langt flere drenge, som bruger dem, end piger. Og vi kan ikke drage så mange konklusioner fra det, fordi altså, som sagt, så ved vi ikke, altså, hvor pigerne er i byen, altså er de andre steder, hvis de ikke er i de aktive byrum. Det eneste konklusion, vi kan drage fra det som arkitekter, det er, at vi har måske designet alt for mange aktive byrum, og kun til en type menneske. Og vi skal måske prøve ligesom at udvide altså vores forståelse af aktivitet. Og det der diagram, jeg har, det er jo fra en svensk undersøgelse, hvor de har faktisk kigget på på aktive byrum, hvor de har fundet ud af, at det er 20% af piger og kvinder, som bruger altså aktive byrum til spontan aktivitet. Hvis vi tager det andet spørgsmål, som handler om altså pigernes mental sundhed. Hvad ved vi om det? Altså det ved vi en masse om. Som sagt, så er det her, altså den her undersøgelse, danskernes sundhed, som viser, at der er rigtig mange piger og kvinder, som har udfordringer med deres mental sundhed, og altså der er også rigtig mange af dem, som kæmper med stress. Når man så kigger på fysisk helbred, som er de der diagrammer til højre, så kan man sige, at det er jo ikke så store problemer. Og det er jo heller ikke så meget forskel mellem drenge og piger. Og det er også derfor, vi har valgt at ligesom fokusere på mental sundhed. Når man kigger på årsagerne til dårlig mental sundhed, det ved vi også en masse om. Altså det er jo alt fra acceleration i samfundet, det er digitalisering, det er individualisering, så vi ved godt, hvorfor det sker. Men når vi kigger på, hvordan vi kan bidrage til mental sundhed gennem design af byrum, igen, så ved vi ingenting. Altså vi har haft SIF, Statens Institut for Folkesundhed, som har lavet en litteraturgennemgang for os. Det vil sige, at de har kigget på al forskning, der bliver lavet inden for det her emne, hvor man har kigget på, hvordan eller hvilke elementer i by og byrum kan påvirke vores mental sundhed positivt. Det startede med at kigge på de nordiske lande, og teenagepiger, så fandt de 0 forskningsartikler, så udvider de det til altså også drenge og unge, så fandt de 2 forskningsartikler, så udvider de det til altså alle de vestlige lande, så fandt de 11 forskningsprojekter i alt. Og det vil sige, altså det er jo bare et emne, hvor vi ikke har lavet så meget forskning på. Og når man også kigger på, så altså de har fundet de her 12 artikler og forskningsprojekter, og så har de analyseret det. Men man kan også sige fra deres analyser, at det de har fundet frem til, det er også meget generisk, så det kan vi ikke bruge til så meget. Altså de har for eksempel fundet frem til, at grønne byområder har positiv indvirkning på vores mental sundhed. Men hvad er et grønt byområde? Altså det her græsplan, er det vi kalder det for et grønt område, eller er det en skov, eller er det altså vild natur? Så det kan vi ikke bruge til så meget. Men så har vi fundet frem til en masse problemer, og vi ved ingenting om noget som helst. Hvordan er det, vi arbejder med det? Altså det, vi har valgt at gøre, det er, at vi har snakket med rigtig mange piger, eller ikke rigtig mange, altså 20-25 piger, for at kunne ligesom indsamle deres livserfaringer. Og prøve ligesom, finde data, altså hvordan er det, de bruger byen, og hvordan, altså hvad tænker de om deres mental sundhed.
Og som sagt, så har vi arbejdet med piger i København. Altså vi har prøvet ligesom at vælge piger fra forskellige steder i byen og fra forskellige socioøkonomiske baggrund, for at have sådan lidt nogenlunde repræsentative data. Vi har arbejdet med piger fra Hjerterum, som er et tilbud til piger, som bor i de almene boliger, og med Copenhagen International School, som er piger, som ikke har boet i København i så mange år. Og så har vi arbejdet med Københavns Ungeråd gennem Demokratihus og en skole på Vesterbro. Og det vi har gjort med piger, det er, at vi har lavet Walk and Talk, så vi er gået i byen med dem. De har ligesom guidet os gennem byen og vist os, hvordan de bevæger sig, hvilke steder de bruger eller ikke bruger. Og så har de lavet videodagbøger, hvilket betyder, at de har bare filmet deres dagligdag, hvad er det, de går og laver. Så vi har fået, ligesom vi har gået lange ture med de her piger, så nogle gange 5-6 timer i byen, og også fået rigtig mange videooptagelser. Og når vi går gennem data, som vi har fået fra dem, det er jo nogle timer, som bliver ved med at dukke op. Og en af dem, som er rigtig vigtigt for det her projekt, det er jo noget, som vi kalder for in-betweenness, eller den her overgangsfase. Det er, at man ikke er et barn, og man er ikke en voksen. Og noget, som hænger sammen med det med at være kontrolleret fra samfundet, forældre og lærerne, og det er at være i kontrol. Og så er der rigtig mange andre ting. Jeg prøver at eksemplificere noget af det her som med noget citater, så det bliver lidt måske tydeligt, hvad det vi snakker om. Altså en af de timer, som dukkede op, det var det her lyst til deltagelse. Pigerne bliver rigtig glade for, at vi spurgte dem, hvordan de bor byen. Som en af dem siger, hun siger, at jeg ønskede at deltage i projektet, fordi nogle gange hører man, at det lige er åbnet et nyt sted, men når man så siger stedet, så duer det bare ikke. Og det er jo en skam. Og hun snakker om, at der er jo rigtig mange byrum, som dukker op i København, og så tænker de, okay, fedt, nu skal vi besøge det, og så kommer de der, og så fungerer det bare ikke for dem. Fordi man ikke har spurgt dem, hvad de har brug for. Så det var en af timer, og jeg synes, igen, det er jo rigtig vigtigt, når vi laver projekter, så skal vi ud og spørge pigerne. Og også alle de andre i virkeligheden. Det andet begreb, som har haft en stor betydning for projektet, det er det her in-betweenness. Og alle pigernes oplevelse skal forstås i sammenhæng med in-betweenness. Så en af dem siger, jeg kan ikke rigtig lide at være teenager, jeg vil enten gå tilbage i tiden eller frem. Så igen, de er jo i gang med at forstå, hvem de er, de er jo i en opdagelsesfase. En anden tema, som vi fokuserer rigtig meget på, det her lege, nysgerrighed og udforskning. Og det kan være, at det første citat kunne være interessant for jer, der arbejder med idræt. En af pigerne siger, det behøver ikke at være en aktivitet, vi kan selv finde på et spil eller lege. Alt er muligt, det behøver for eksempel ikke at være en basketbane eller sådan noget. Det vil sige, at de har rigtig meget fantasi, og når man ligesom placerer dem i et meget programmeret byrum, så giver man ikke plads til deres fantasi. Så fortæller man, hvad de skal lave, og det er jo ikke altid, de har lyst til det. Og den anden citat, som jeg synes er interessant, og igen, hvordan er det, vi definerer bevægelse og være aktiv. En af pigerne siger, at mine venner og jeg går nogle gange bare tur, lang gåtur til sådan nogle tilfældige steder. Det er ofte steder, som de fleste af os måske ikke er bekendt med, og så snakker vi bare. Og der var nogle af dem, der sagde, at nogle gange går de bare tur i byen. De går 4 timer, og det er jo en aktivitet. Og det gør de, fordi byen, det er jo ved at udvide sig for dem. De er jo i gang ved at udforske, og de har lige fået lov til det. Og så har vi jo spurgt pigerne om mental sundhed. Hvad er det, der betyder for dem? Fordi en ting er det, vi finder fra forskning, en anden ting er hvordan de oplever det. Og en af pigerne siger, at jeg tror, fantasi er en stor del af at være lykkelig. Igen et begreb, som betyder rigtig meget for os, og vi prøver at omsætte det til arkitektur. Fordi de tilbud, som vi designer for piger, giver det plads til fantasi eller ej. Og en af pigerne, hun siger, jeg har helt vildt travlt hele tiden, og så nogle gange har jeg bare brug for at være alene. Og igen, det synes jeg også virkelig interessant. Nogle gange kan vi fokusere måske for meget på fællesskab, og det er jo vigtigt at være en del af fællesskab, men det er også vigtigt at have rum til at være alene, og kunne bare sidde med en bog. Og det er også noget, som vi prøver igen omsætte til arkitektur. Kan vi designe rum, hvor man kan være alene
mens man ikke er så isoleret og sammen med andre. Som sagt, så skal vi altså omsætte alle det her data til arkitektur, og det er lidt svært, så vi prøver at arbejde med 2 rammeværktøj. Den ene er det her, hvor vi kan sige, at selvfølgelig design har en betydning, men det er jo ikke alt. Der er jo rigtig mange barrierer, når man arbejder med den her målgruppe, og barrierer kan være alt fra altså noget som så banalt som træningsudstyr, som er for stor til altså forskellige typer kroppe, men det kan også være fortællinger om et sted, og fortællinger om et køn, altså hvem kan være aktiv eller passiv. Og så er det organisation, der har vi hørt rigtig meget om i dag. Altså man kan få flere piger til at bruge et byrum eller et tilbud, ved at lave den rigtige organisation. Og så er det økonomi. Altså rigtig mange gange, når man arbejder som arkitekt, så siger man, at altså man ender med noget designløsninger, som er business as usual, fordi det er jo det, som er nemt at vedligeholde. Og det er jo ikke, fordi det er det bedste designløsning. Så det er jo en af de rammeværktøjer, vi arbejder med. Og så mener vi også, for at forstå barrierer, så skal man inddrage målgruppen. Det andet rammeværktøj, vi arbejder med, det er det her, altså 6 psykologiske grundbehov, som hedder stimulation, tryghed, synlighed, privatliv, identitet og social interaktion. Så det vil sige, hvis vi gerne vil bidrage til pigernes mentalsundhed gennem design af byrum, så skal byrum have de her karakteristikker. Men igen, man kan sige, at altså, de er jo meget bredt, og hvordan er det, vi forstår dem? Og nu kommer det et diagram, som er helt vildt indviklet. Men det vi prøver at gøre altså med det her 6 designgreb, det er, at vi prøver ligesom at koble det på de livserfaringer, som vi har indsamlet fra pigerne. Og jeg viser ikke det her, fordi jeg skal ligesom sidde og læse det, men det er jo bare for at vise jer vores proces. Hvis vi tager altså en eksempel, stimulation. Stimulation for den her målgruppe, der er jo rigtig mange ting. Altså, de nævner urban kunst. Det vil sige, kunst i byen, det er jo noget, som stimulerer dem. Altså leg og nysgerrighed. Igen, leg, det er jo noget, som stimulerer det. Sanseoplevelser, det er noget, som man tit glemmer. Det er jo en stimulation for dem. Og altså det her begreb, som vi har snakket rigtig meget om, altså aktiv passivitet, det er også en stimulation. Og så er det selvfølgelig altså de normale aktiviteter. Så vi har prøvet ligesom igen koble livserfaringer til det her sådan lidt mere forskningsbaseret rammeværktøj. Og næste trin i vores designproces, det er, at vi skal snakke om, okay, nu har vi noget rammeværktøj, nu har vi en masse data. Hvilke oplevelser vi gerne vil altså, skabe for vores brugere? Og vi arbejder med de her 3 store kategorier af oplevelser, som vi gerne skabe gennem vores design. Altså den første, det er jo nu fortolkning af bevægelse. Altså når vi snakker om bevægelse, så er det rigtig tit, at man skal spille basket eller fodbold. Men bevægelse kan være rigtig mange ting. Så hvordan er det, at vi kan finde flere typer af bevægelse, som er attraktive for flere typer af brugere? Og igen, altså vi taler ikke kun piger, altså vi taler seniorer, vi taler om stille drenge. Så der kommer altså rigtig mange forskellige grupper til gavn. Og den anden oplevelse, det er oplevelser i et rum, hvor man kan være sammen og være alene. Så igen, det er jo kunne ligesom få lov til at være alene, men ikke isoleret, og få lov til at være sammen med andre. Og det er også fordi, altså igennem vores samtale med piger, så har vi også forstået, at hvis man designer et rum, hvor de har lyst til at være sammen, så kommer så aktivitet bagefter. Og den sidste, det er altså den her nu-fortolkning af leg og nysgerrighed. Fordi den her målgruppe, de leger rigtig meget, og det betyder ikke, at de hopper på en trampolin, så det er jo ikke den traditionelle leg, vi snakker om. Altså det er jo andre typer af leg, så vi skal forstå, hvad leg betyder for dem, og så kunne designe til det. Så det er jo de her oplevelser, som vi gerne vil designe for. Og så arbejder vi med en række principper, og så igen, altså jeg skal ikke ligesom bringe jer i vores maskiner, men igen for ligesom bare vise jer kort, hvordan er det, vi arbejder med det her. Så, altså fordi vi har brug for principper, som vi kan sætte sammen til en design. Og for at vise jer nogle af principperne, vi arbejder med. Det er for eksempel principper i forhold til placering. Vi ved godt, at hvis man designer et rum, som er alt for isoleret, så er det ikke interessant for piger mellem 14 til 16, fordi de er jo i gang med at finde ud af, hvem de er. Så de har brug for, at det er gang i tingene, og de kan sige, hvad der sker. Så hvis man designer et rum, som er meget højt op, eller meget ned, eller
sådan indhegnet, så kommer det ikke til at bruge det så meget. På den anden side, så skal man heller ikke designe et rum, som er alt for eksponeret, fordi de har ikke lyst til at blive set af deres lærer eller forældre. Vi har snakket med nogle piger, som siger, at de tager til Helsingør fra København, fordi det var der, hvor deres forældre ikke var. Og det synes jeg er meget interessant. Og det var ikke, fordi de skulle lave noget hemmeligt. Altså, det var så piger fra almene boligområder, som var måske underlagt social kontrol. Billig mad og drikkevarer. Altså, hvis man har en kop kaffe, hvis man tilbyder en kop kaffe til 10 kroner, så er det større sandsynlighed for, at man kan tiltrække den her målgruppe. Også træningsredskabernes størrelse og form. Vi har også snakket med rigtig mange altså piger, som dyrker skate eller parkour, som har sagt, at nogle gange altså, du er der bare ikke til dem, fordi det er jo alt for stort. Altså de redskaber, som man har i byen. Og så til sidst skal vi ligesom sammensætte alt det her til design. Og vi har lige afholdt en designworkshop med piger på vores tegnestue, hvor vi har bedt dem om at ligesom designe eller tegne deres drømmescenarier i forhold til, hvilke byrum de drømmer om. Og vi skal selvfølgelig ligesom analysere deres input og komme med vores bud. Men jeg tænkte, det kunne være interessant for jer at ligesom se noget af deres bud. Så det var en tegning, som viser altså en god dag ved havnen, hvor pigerne siger, at de kan rigtig godt lide at få is ved havnen, men de svømmer også. Men igen, altså, jeg synes, det er vigtigt, det er, at altså, samvær kommer færre aktivitet. Så de tager til havnen for at være sammen, men så kommer de også til at svømme, som er en type aktivitet og bevægelse. En anden pige, som er en pige, som står på skate, hun snakkede om en skatepark, men hun sagde, at hun bruger det rigtig meget, men hun vil aldrig komme der alene, fordi det vil være alt for skræmmende for hende. Og igen, altså her har vi sådan en barriere i forhold til bevægelse, fordi hun kan godt lide at stå på skate, men hun kan bare ikke lide at gøre det alene. Og det var sjovt nok, så tager hun altid til skatepark med noget drengevenner. Og så var der en anden pige, som snakkede om en sko, og igen tænker jeg, det ligger rigtig meget bevægelse i den sætning, som hun har skrevet, eller de sætninger, hun har skrevet, fordi hun snakker om en sko, hvor hun kan gå på eventyr og opdage rigtig mange ting. Hun kan klatre op ad træer, og hun kan gå tur og være sammen med sine venner. Så igen, altså en type bevægelse, som vi måske ikke anerkender som bevægelse. Og så var det den sidste, jeg tog med, fordi det handler meget om at være alene, mens man er sammen med andre. Så det er en pige, som har virkelig travlt i hendes liv, og hun kan godt lide at sidde ved en café og læse en bog. Så ja, det var noget af lidt forskelligt altså i forhold til vores, men lige nu skal vi omsætte det her til design og komme med noget forskellige byrumstypologier. Og vi leder efter en pilotprojekt, så hvis I sidder med et område, hvor I tænker, at nu skal vi lave noget, så er vi meget friske på det, fordi altså, vi skal afprøve altså, vores resultater. Og jeg tænker, altså, jeg vil bare afslutte med en citat, fordi den viser igen, altså, hvordan man kan skabe noget, som er potentielt interessant, men hvordan et barriere kan bare udlægge det hele. Det er jo en pige, som rigtig godt kan lide kunst, og hun går tit på en kirke, som bliver omdannet til et kunstgalleri, fordi så får de rigtig meget til at snakke om med sine venner, men hun siger, at det skal være gratis. Fordi de har ikke så mange penge, så hvis det ikke er gratis, så kan de ikke bruge det. Ja, det var det. Tak. Tusind tak for det, Hjalte. Du bliver endelig stående på podiet, fordi vi har heldigvis tid til at have debat, spørgsmål, indlæg, og så var du så med en efterlysning efter et pilotprojekt. Det var måske noget i dagens tilbud her for Hjalte. Rigtig spændende, og der er jo rigtig mange vinkler i det her. Der er hele processen, der er overvejelse, hvad er et byrum for eksempel, som er også relativt afgørende, og en hel konference værd. Og så er der også det der med at forstå målgruppen. Du nævnte det der med voksenlogik. En gang med dem kunne man i Lokallæringsfonden blive spurgt, hvad skal vi bygge til piger? Prøv at spørge dem. I stedet for at sige, de skal have en gynge, eller så. Nå ja, okay. Og så laver I noget parkour til drengene, så er den krydset af. Apropos Lokallæringsfonden, så har du, Sissel, arbejdet med det nu en del år faktisk.
Og i Lokallanddingsfondens regi, og Lokallanddingsfonden har interesseret sig for feltet i mange år, også før din tid, og har lavet nogle projekter. Maria Parken i Vejle for eksempel, Dorte Mandrups omklædningsrum i Fremad Valby, og Teen Town i Ulfsborg, Holstebro Kommune. Det var sådan nogle af de tidligere projekter, og I vil jo gerne prøve at støtte flere projekter og gøre dem endnu mere kvalificerede. Så du har lovet at give en kommentar til Hjalte, men jo også prøve at sige, at der er nogle erfaringer, du mener, I har gjort der i LOA, så vi med fordel kan gå ind og arbejde med i det her ekstremt spændende felt, men også meget komplekse felt i virkeligheden, og det er jo derfor, det er spændende. Vil du sidde ned, eller vil du op på og vil du have, nu kommer mange spørgsmål, vil du have en mikrofon, eller sådan en... Jeg tror, jeg bliver nødt til at stå op, fordi ellers så bliver det sådan lidt sammenkommet. Jeg kommer lige op forbi, op til dig, Hjalte. Så står jeg ikke så kan jeg også se, det kan jeg om... nej, lige præcis, så står vi sammen. Hold da op, tak. Det har sat utrolig mange tanker i gang hos mig, og ja, det er noget, jeg har arbejdet med, siden jeg startede i Lokal- og Anlægsfonden. Faktisk på baggrund af et speciale, jeg skrev på SDU, som handlede om pigers brug af de udendørs omgivelser. Så det var jo sådan set også, og det tog mig også lidt tilbage til nogle af de fund, jeg fandt på nogle af de go-alongs, jeg havde med piger i 14-16 års alderen. Så det var egentlig ret spot on. Det var så i Odense, så det var nogle andre byrum, vi havnede i. Men et af de ting, som i hvert fald, som jeg blev mærke i undervejs, det var det her med naturrummene i byen. Som du så også sagde, det har vi ikke vildt meget forskning på, og det var heller ikke rigtig noget, jeg fandt frem til. Men noget af det, som vi ved, det er, at natur kan være med til at helbrede. Der har lavet noget i forhold til, hvad kan man sige, indlæggelser, hvor der er nogen, der er blevet disponeret mod noget grønt miljø, og det er heller ikke så specifikt, hvad det er, men det er noget, der har med natur at gøre, og det er grønt. Og den tanke, tænker jeg, er interessant i hvert fald at holde fast i forhold til de her byrum. Altså at tænke, hvad er det, naturen kan? Hvad er det, hvilken pause er det giver? Altså, hvordan er det, vi kan hive noget af det nære bynatur tæt på, eller i hvert fald have det med i overvejelserne? Den tror jeg helt klart er værd at forfølge i forhold til det mentale, i forhold til at få en pause, og det der med at få lov til at regenerere. Der er helt sikkert noget at hente der. Så har vi jo i Lokal- og Anlægsfonden arbejdet med piger sådan lidt bredt, kan man sige. Det er rigtig interessant, det der med at gå helt ned på den specifikke målgruppe. Det vi bakker fuldstændig op om. Man kan ikke tale om den her type piger, eller den her type piger, og vi vil jo sådan i bund og grund helst ikke kun tale om piger, vi vil jo bare rigtig gerne lave nogle inkluderende faciliteter, hvor der er plads til dem, som ikke har plads til at være andre steder. Jeg er lidt inspireret af en anden workshop, jeg var inde i lige før, men det tænker jeg bare, det skal vi bare lige have for øje, at vi taler egentlig inkluderende byrum. Nu skal jeg lige se, hvad det var, jeg vil sige. Jo, i Lokal- og Anlægsfonden har vi også arbejdet med idrætsfaciliteter. Det var sådan, der vi startede, kan man sige. Så har byrummene kommet ind over undervejs. Men mange af de læringer, som du jo egentlig også peger på, synes jeg også peger i retning af noget af det, vi kan lære i forhold til idrætsfaciliteter. Og det er blandt andet noget med det her med at fjerne nogle af de der barrierer og gøre det tilgængeligt og være in between. Altså, vi brugte lidt et ord sidste år, da vi holdt også et webinar, som handlede om piger og byrum, som hed øvebane. Altså, det handler om, at pigerne, det er deres øvebane. Det byrummet er deres øvebane. Og derfor skal der være plads til, at de har mulighed for at købe. Det bliver så typisk i Netto eller et eller andet, fordi det er der, det er billigst at købe en sodavand. Men hvis vi gør det tilgængeligt i kafeterierne og laver ungdomspriser eller klippekort eller et eller andet, så er det også en mulighed for at byde dem velkommen i det miljø. Ja, jeg har skrevet utrolig meget ned. Men det var i hvert fald noget af det vigtige, tænker jeg. Noget af det, som vi har arbejdet rigtig meget med sammen med andre omkring det her, det handler om meget af det, som vi ikke står for. At vi kommer med penge til faciliteter, til dem, der ikke kender Lokal- og Anlægsfonden, så er vi en fond. Men vi er selvfølgelig også med i udviklingen omkring det. Til gengæld så går vi ikke ind og organiserer nogle aktiviteter. Vi går ikke ind og er med til at skabe den her udvikling inden for aktivitetsområdet, som I også peger på, er en af de ting, det kræver.
Og der er det jo jer, der sidder her, sikkert mange af jer i hvert fald, som skal på banen, som skal med i et samarbejde i forhold til at løfte nogle af de opgaver. Og det vil jeg ikke gøre mig klog på, men det vi i hvert fald ved, det er, at hvis vi skal have nogle fællesskaber på nogle af de her uformelle områder, altså i byrummet for eksempel, og også rigtig meget i idrætsfaciliteterne, så skal der være et værtskab. Så der skal være nogen, der ligesom byder ind og siger, her er det i orden at gøre sådan og sådan. Vi kunne godt tænke os at lave en eller anden form for bevægelsesworkshop, eller et eller andet. Har du ikke lyst til at prøve at komme og være med? Det er for nybegyndere, så hvis du ikke har prøvet det før, så er det lige dig, vi skal have med. Det var i hvert fald en af de vigtige ting, som vi er stødt på igen og igen. Det der med at komme og blive imødekommet af nogen og inviteret ind. Undskyld, jeg er lidt forpustet, men jeg har lidt ekstra blod i kroppen, der lige skal pumpes rundt, så det må I lige bære over med. Jeg tænker, jeg havde lige faktisk et spørgsmål til dig, som jeg godt kunne tænke mig, at du bare lige uddybede kort. Det der med at være kontrolleret. Ja. Hvad mener pigerne med det? Har du dykket lidt ned i det? Ja, det har vi. Altså, det betyder, altså, det er jo faktisk et begreb, som omfavner rigtig mange forskellige emner. Altså, det er jo det, igen, det der bliver, og igen, vi har snakket med rigtig mange piger, og som sagt, for eksempel de piger, som bor i det almene område, altså, de kommer langt væk fra, hvor de bor, fordi de har lyst til at måske være på nogen, altså, ja, de vil ikke blive set så meget, men det er jo at være kontrolleret, det hænger også, altså, det, ja, jeg skal lige huske, hvad jeg skal sige. Men altså, de var også meget, jeg synes, de var meget opmærksomme på, at rigtig mange ting, de ser, altså de er blevet socialiseret ind i det. For eksempel, der var nogle af piger, der sagde, ja, vi går ikke lige det sted, men det gør drengene, og det er jo ikke fordi, de er jo ligesom stærke end os, men det gør vi bare ikke. Og igen, altså, for os hænger det meget sammen at være kontrolleret, fordi altså, de har fået at vide, at de ikke skal gå det sted, fordi det ikke er trygt nok for dem. Så igen, altså alle de her fortællinger fra samfundets side og deres forældres side, det er jo det, der ligger i at være kontrolleret, hvis det giver mening. Ja, og det er fordi, det leder nemlig, det var nogle af de ting, jeg tænkte i forhold til, hvad er det, man må her? Altså, hvem er det, der sætter rammerne for, hvad er det, der er okay at gøre? Og det leder lidt til et spørgsmål, som vi tit er havnet i. Altså, hvem er det, der har retten til byens rum? Ja. Og der kan man sige, det handler jo netop om kultur, socialisering. Hvad er det, vi ser? Hvad er det, der er i orden? Og hvem er det? Er der nogen, der byder ind og siger, hey, der er også plads til dig her? Og det, nu ved jeg, at Anna sidder dernede, hun er fra Sketchucate, og de er exceptionelt gode til det. Men der er ikke så mange som jer rundt omkring i byerne og i parkerne, eller på nogle af de steder, hvor at nogle af de her piger eller andre personer, som ikke føler sig velkomne i de her aktivitetsmiljøer, befinder sig. Så det er i hvert fald et helt klart sted, man kan starte. Ja, man kan sige, så kommer det til at være rigtig meget op til faciliteten. Hvordan den er åben, hvordan den er inviterende. Og den kan nok så meget, det ved du også. Altså, man kan gøre rigtig meget. Men i det her tilfælde tror jeg simpelthen ikke, vi kommer udenom, at der også skal være nogle aktører, som kan bane vejen. Nogle af de måder, hvorpå man kan arbejde med at invitere ind i forhold til, det er egentlig nogle af de samme ting, som du har fundet frem til her, som vi har set i noget af den tidligere sparsomme, godt nok, litteratur, der har været. Men det er netop det her med at vende tingene lidt på hovedet. Altså prøve at fjerne de krav, der måtte være til en aktivitet eller til en facilitet, så man ikke laver den klassiske boldbane med de klassiske opstregninger, hvor der ikke er særlig mange piger i hvert fald. Men man prøver at tænke i noget nysgerrigt, noget nyskabende, altså noget, hvor man ikke hvor det ikke kræver en speciel kompetence at indgå i den her form for aktivitet, hvor de måske også har mulighed for selv at lave en leg eller udvikle faciliteten til noget, som giver mening for dem. Det handler om foranderlighed. Det her med, at man kan komme ind og sætte sit eget præg på en facilitet, så den ikke nødvendigvis er helt færdigdesignet, men eller på en eller anden måde kan give noget igen, når man interagerer med den. Kan jeg lige tilføje til det, altså i forhold til,
Fordi en af de ting, som vi også kigger på, det er jo måske altså man snakker rigtig meget om multifunktionalitet, men altså, vi prøver ligesom at se, om man kan gendefinere det. For eksempel, hvis man kan prøve at koble de her steder til pigernes hverdag. Og et eksempel, som man har for eksempel i København, det er jo et bibliotek, hvor man har en masse plads for at kunne sidde sammen og socialisere og også lave lektier. Og vi tænker også, okay, kan man så koble det på et byrum, hvor man kan så også komme ud og være aktiv. Så igen, tænk på, altså, hvordan, fordi de har rigtig travlt, de her piger, og der er jo rigtig mange ting, de skal nå. Kan vi ligesom prøve at koble aktiviteterne til de ting, som de skal i forvejen? Altså, jeg kan blive ved, Bo, så det kan også være, at vi skal give plads til nogle spørgsmål. Så kommer en afslutning pointe. Okay, jamen det er måske også at tage det lidt tilbage, men det er faktisk noget, som ikke har fyldt helt vildt meget. Det var en af de der behovs, nu kan jeg ikke huske, hvad du kalder det, men en af de der essentielle behov. Det er omkring tryghed. Ja. Og der kan man sige, at vi har været lidt inde på det i forhold til socialisering, kultur og så videre, og skabe nogle rammer for tryghed. Og på en eller anden måde er jeg lidt ked af at skulle hive det frem, fordi man siger altid, så skal vi, eller piger og kvinder uden der, så skal vi tale om tryghed igen. Men det er altså ikke for sjov. Fordi når vi kigger på noget af den forskning, som ligger bag, vi har begge to været til et event, hvor der blev snakket rigtig meget om mørke ruter og mørke byer og så videre. Hvad sker der efter mørkets frembrud? Det er altså ikke for sjov, hvordan vores adfærd ændrer sig, når det bliver mørkt. Og det er ikke kun kvinder, det er ikke kun piger. Det er rigtig mange minoriteter, der har en oplevelse af at være udstødt i deres egen by. Så det tænker jeg bare er en sindssygt vigtig pointe, når vi snakker udendørsarealer og byrum, at det bliver løftet helt vildt. Og grunden til, at jeg ikke fremhæver det, det er jo, fordi vi har ikke ligesom helt fundet ud af, hvordan vi skal arbejde med det. Fordi altså, som du siger, altså belysning er en af de ting, men jeg synes, det bliver også altid sådan, måske lidt simplificeret og kun bliver belysning. Vi snakkede med rigtig mange piger, som sagde, altså første gang de besøger et område, hvis det ikke er belysning, så føler de sig rigtig meget utrygge. Men når de lærer altså området du kender, så belysning betyder også mindre. Det betyder noget, men det betyder også mindre. Og igen, altså deres forældres opfattelse af tryghed mener også rigtig meget for, altså betyder rigtig meget for, hvilke steder de føler sig trygge. Og så derfor, altså, vi synes, altså en lidt tricky det der med tryghed, ikke? Altså, men jo, helt sikkert, altså, det er også noget, som de nævner rigtig meget. Og I har det sådan set også med i jeres principper for placering, som jeg synes er lige så væsentligt, fordi at det handler netop, det er sindssygt kompliceret. Det må gerne være eksponeret, men ikke for eksponeret. Det skal være så langt væk, men heller ikke for langt. Altså, det er sindssygt kompliceret. Det er også derfor, vi er nødt til at gå helt tæt på målgruppen, for at finde ud af, hvad er det, der er på spil i jeres miljø? Hvad er det for nogle barrierer, I oplever fra jeres boligområde, eller fra jeres idrætsfacilitet, eller hvem det er, vi har udkig på. Så det, lad os slutte der. Super tak for det, og det er godt, at vi lige får lidt tid til lidt spørgsmål og indlæg og erfaringer. Jeg tænker egentlig, at vi skal bruge den der til at få blandt publikum, og så tænker jeg også, at der garanteret kunne komme et spørgsmål til dig. Så der er et headset der til dig, hvis det er, ellers så det er mere, det bliver optaget, så man skal kunne høre dit svar nemlig. Ja, for eftertiden. Du sagde noget om... Vil I godt lige sige jeres navn inden? Jeg hedder Susan, og jeg er her fra Aalborg. Og du sagde noget om kirkerum. Og jeg oplevede faktisk forleden dag, at der er faktisk en af kirkerne i Aalborg, som indendørs har fjernet alle bænkene og lavet sådan et socialt rum, hvor at der er gratis kaffe og te, hvor man kan gå ind og slænge sig i bløde møbler. Og jeg tænker, det er jo oplagt. Er det ikke rigtigt? Og det er jo oplagt, fordi det er jo netop den gruppe, som kan gå til konfirmationsforberedelse. Så det er en mulighed for at hive dem ind og give dem et frirum der. Og udenfor har man lavet plantekasser, hvor det så er muligt for dem at dyrke grøntsager eller altså krydderier og andet. Og igen en måde at ligesom at tænke biblioteker, kirkerum, måske skoler, vil være gratisrum. Og så prøve at lave noget i forhold til det. Desværre er der så skoler, der siger, at man ikke må komme der i fritiden. Men det er egentlig, altså for at spille ind, hvordan kan vi motivere ikke bare vores idrætsforeninger, men altså også vores andre miljøer i samfundet til at åbne op for den gruppe. Ja, og det synes jeg altså, fordi altså det er jo ligesom skabe et frirum, hvor de kan komme og være sammen og bare være som de er. Og jeg synes altså kirke i vores, altså de piger vi snakker om, altså det kan noget,
Det kan også selv ikke fordi der var en kirke, men det var fordi der var noget, som de opdagede på deres rute, altså i byen, så fandt de lige pludselig ligesom et sted, som tilbød noget ekstra. Ja. Og jeg tænker måske skolen kan noget af det samme, men alligevel ikke, fordi skolen det er jo ligesom det sted, hvor de kommer hver dag, ikke? Ja. Hvor er kirken, det er jo noget, som, altså det er jo spændende, det er jo noget andet. Ja. Tak for det. Vi har et spørgsmål nede fra Martin der i skjorten. Jeg ved ikke, om det er et spørgsmål, eller om det er en kommentar. Nu ser vi lige. Jeg kommer fra Idrætssamvirket i Aarhus, og vi er jo sådan en foreningsinteresseorganisation. Og vi er i den situation i Aarhus jo, at vi har meget lidt plads inden, i hvert fald nede ved åen og inden for Ringgaden og sådan noget. Der er ikke plads til store haller mere, og der er rigtig mange mennesker, der bor der. Så derfor så er byrum jo en løsning på, hvordan man kan gøre folk aktive. Og det, som vi forsøger at tale om, det er jo, at det er nogle rigtig gode tanker og perspektiver, man har, når man sådan med arkitekturen designer de her byrum. Noget af det, vi talte om tidligere i en af dine sessioner, Bo, det var det her med faciliteten, organiseringen og aktiviteten. Og der synes jeg jo, at der er nogle potentialer i også at snakke om, hvordan bruger vi så de her byrum? Hvem ejer dem, spørger du også om. Og der tror jeg godt på, at vi kan lave nogle forsøg, måske med at eje dem sammen. Altså hvis der ikke er nogen, der ejer dem, så er det de stærkeste, der måske ejer dem. Dem, der har en kultur eller en udstråling, som sætter sig på det. Men kunne man forestille sig, at vi kunne indrette det på en måde, som man siger, jamen på nogle tidspunkter, der er der nogen, der ejer den, der er nogen, der har den. Det er 4:00, så laver vi den her aktivitet, og det har vi ligesom ret til. Fordi så kan man lave noget kontinuerligt tilbagevendende, hvor der måske er et fællesskab omkring det. Og det kræver så også, at der måske bliver bygget et skab, eller et skur, eller en boks, hvor man så kan have sine redskaber. Og det kan godt gå lidt på kompromis måske med design og arkitektur. Men i stedet for, at det skal være sådan et, lad os se, hvad der sker, åbent område, så tror jeg på, at vi skal prøve at aktivere dem ved at sige, på nogle tidspunkter, der er det altså en foreningsborgen aktivitet. På andre tidspunkter er det den spontane. Og det savner jeg måske lidt, at vi også tænker det ind i det. For der tror jeg på, fordi foreningerne har ikke andre steder at gå hen i de her tæt befolkede områder. Der er fyldt op, og der er ikke, altså det er heller ikke boldbaner, der skal bygges jo. Det er jo sådan nogle ting som det her, der skal bygges, som kunne være interessant. Tak for det. Jeg tror, det endte med at være en konstatering, men en af dem, man kan kommentere videre på, Sissel? Ja, jeg synes, det er en super god pointe. Og man kan sige, især når vi taler om at prøve at gøre plads til nogle af dem, som ikke nødvendigvis finder det nemt at træde ind i det rum. Jeg ved, at de i Tyskland har brugt det som en ting at have altså slots tidspunkter, hvor der kun må være piger og kvinder på skateparker og så videre. Jeg ved også, I har også arbejdet med det, i hvert fald på Læsøgade skole på et tidspunkt, har I ikke det? Ja. Vi siger i hvert fald, det er et offentligt rum, så alle er der. Vi tager rummet. Sig det sidste igen. Jeg hedder Anne og kommer fra Skateducate. Og vi laver, nu siger jeg, kønsopdelte sessions, fordi det er det, vi inviterer til kønsminoriteter, hvor vi siger, at der er udstyr, du kan komme, du er gratis, du skal bare dukke op. Men vi er i et offentligt rum, der er drenge, og ofte er vi 10 piger og 30 drenge. Men vi tager rummet, og vi legitimerer, at nu er der plads til os. Ja, jeg har faktisk også en kommentar til det, du sagde. Yep. Jeg fortsætter lige, så får du den bagefter, Anne. Jeg ved, de har arbejdet med det i Københavns Kommune, i forhold til nogle af, altså det der projekt, der hedder Brobold, hvor de har dedikeret nogle af de her, det er så boldbuer, til fodbold, nogle af fodboldforeningerne, mod at de også giver noget igen, så de også er med til at invitere ind, og de blandt andet gjort det i et boligområde, hvor de sammen med boligforeningen har arbejdet sammen om at sige, nu laver vi noget her, som nogle gange kan bookes af foreningen, og nogle gange kommer boligområdet til gavn, og så nogle gange ellers kan bruges af det øvrige lokalsamfund. Så der findes eksempler på det, og så tænker jeg, at det er absolut ikke noget problem at tænke rekvisitter, opbevaring osv. Så længe det bliver tænkt ind i designfasen, så kan det blive integreret og blive brugt til ophold eller noget andet relevant. Og jeg tænker også, altså det er jo lige præcis derfor, vi snakker om organisering. Fordi altså igen, altså vi har rigtig mange København-eksempler, men altså en af de steder, hvor man gør det i København, det er jo som street under byen, altså hvor man har en bro, og så har man nogen, der hedder Street Society,
som så aktiverer det og inviterer altså især også altså alle mænd, også piger og kvinder ind til at spille fodbold og andre ting. Så det kan man sagtens, og det bliver man også nødt til, fordi altså, vi snakker også meget om, at der er rigtig mange barrierer for piger at komme ind og måske dyrke sport i byen og være synlig. Og det er jo ligesom gør det gennem forening og værtskab, det er jo en af de måder, som man kan arbejde med det barriere på. Ja, og det viser også tilbage til det, du sagde, det der med, at du havde en meget fin det, hvor du siger, vi går rigtig meget, op til 4 timer, og finder små rum, så sidder vi og bliver der lidt, og så lærer jeg byen at kende mere og mere. Og i virkeligheden så er det sådan lidt en interessant og lidt original måde at se på det med byrum på, i stedet for et byrum er et rum, hvor man går hen, og så gør man noget. De går jo gennem byen. Det er en tilegnelsesproces. Det er ikke en opholdsproces. Det er en tilegnelsesproces på sådan helt, på det virkelig kulturelt personlige plan. Og det er måske meget jeg vil også gerne, synes jeg, vi skal understrege den pointe, at byen også som et sted, hvor man går, det er en transitrum også, og ikke kun et opholdsrum i forhold til det. Ja. Må jeg lige også kommentere på det? Altså en anden ting, som var virkelig interessant, altså vi troede, at de her piger, de cykler rigtig meget. Det viser, at det gør det ikke. Altså, de går rigtig meget. Fordi det ved ikke, det er jo måske ikke så sejt at cykle, så bliver man våd og alt muligt. Og det er jo bare en helt anden måde at ligesom opleve byen på, og være til frys. Ja. Ja, er det lige til det her, Anne? Måske. Det er fordi, der var en finger før dig, nemlig. Så nu står jeg tak for det. Okay, jamen det var egentlig bare en kommentar til det, der blev sagt tidligere omkring det her med byrummet. Altså jeg er jo helt vild med, at I ikke kalder det byrum for piger, men et mere mangfoldigt byrum. Og jeg ved, i Aarhus, på Aarhus Ø, har de haft byvandringer. Nu har det så været specifikt med skaterne, hvor man ligesom har gået og kigget på, men her føler vi os velkomne, her føler vi os ikke velkomne. De her lille bitte små møtrikker eller skruer, I har sat i, det gør, at vi ikke kan bruge det, og vi føler os overvåget her, men hvis I havde gjort sådan og sådan og sådan, jamen, så kunne det faktisk være et sted, der skabte liv. Og sådan kunne man også tænke, kunne man gøre det i bylivet? Det er jo lidt det, I har gjort, ikke? Men altså, kunne man gøre det i bylivet på de allerede etablerede faciliteter og byrum? Hvor er det, man kan pille bare en lille smule for, at det her det kunne blive noget, som bliver lettere at indtage? Ja, altså jeg kommer fra Iran, og der man laver nogle gange kønsopdelt byrum. Og det er jo ikke det, vi skal. Altså, vi skal ikke lave et byrum og kalde det byrum for piger, fordi det er jo en måde at stigmatisere dem på, og sige, det er jo det, I skal. Og det har også været meget, altså vi har været meget opmærksomme på det i vores inddragelsesproces, så vi har aldrig sagt til piger, at vi inddrager jer, fordi I er piger, fordi altså, så snart man siger det, så begynder de jo ligesom at sætte sig i en kasse. Så det synes jeg også, jeg virkelig, så igen, altså vi skal prøve at ligesom skabe en by, som er mere altså mangfoldig, og som tilbyder flere steder til alle, og ikke kun altså byrum til piger, eller byrum til seniorer, eller byrum til, det ved jeg. Ja, og så har Marianne fra Frederiksberg Kommune markeret, I jo både bevæger for livet kommune, og I arbejder med strategi, og har masser af penge. Hvad gør I ved alt det her? Tak for den sidste kommentar. Hvor er det, du siger, at den der guldkasse står hen, så finder jeg den gerne. Nej, altså min overvejelse netop, fordi vi bevæger for livet kommune, så og har rettet fokus mod at få flere piger i gang med idræt, så lytter jeg jo meget nysgerrigt til det her, men hvad er det, pigerne siger? Og jeg hører, at de går meget rundt, men de cykler ikke. De vil helst ikke have programmeret byrum, fordi de vil gerne gå på opdagelse. Og jeg sidder sådan og leder lidt efter, om dyrker de egentlig idræt? Altså, kan vi på en eller anden måde, er der nogle greb i noget af det, de siger, der kan hjælpe os til, hvad er det, vi skal gøre for, at de også får pulsen op? Fordi det er rigtig godt at gå en tur. Der er ingen tvivl om, at det fremmer den mentale sundhed. Men lige med den kasket, jeg har på, så er jeg lidt optaget af det andet også. Men før jeg lige får lov til at svare på det, så spørger jeg dig, Marianne. Er det ikke, fordi du tager sådan din gamle idrætslogik med idræt og bevægelse, det er noget med pulsen op? Der er undersøgelser, der viser det. Også lidt motion kan faktisk gøre det. Og det mentale sundhed lider desværre meget om det. Og det siger jeg ikke kun for at drille. Jeg siger det også, fordi vi har måske tendens til at tage en voksenlogik med. Jeg tror, var det der brugte ordet i forhold til det. Men du ser ud, som om du gerne vil svare på mit drilleri her, så værsgo. Jamen, jo, jeg siger det faktisk lige præcis for at få nogle argumenter for, hvad er det for et idrætsbillede, vi skal tegne? Hvad er det, jeg skal gå hjem med i min kommune og sige, når vi gerne vil gøre flere piger idrætsaktive? Hvad betyder det så?
Altså jeg mødtes med vores elevråd på tværs af en masse skoler her for en lille uges tid siden. De hed 7., 8., og 9. klasse, og de havde været i deres egne klasser, sådan lige at forhøre sig lidt om, hvad er det for noget idræt, vi dyrker. Der var jo stort set ingen, der gjorde noget i en forening, der var rigtig mange, der gik i et fitnesscenter. Der var sågar en hel pigeklasse, der havde besluttet sig for, at de alle sammen gik i det samme fitnesscenter. Så der er jo noget, jeg godt kan genkende i det her, men det er netop for at få nogle flere argumenter for, hvad er idræt, når man er pige? Ja, og det kan være rigtig mange, og som du ser på, altså vi arbejder med det på forskellige måder. En ting er, at vi vil gerne ligesom udvide forståelse af idræt og aktivitet, fordi vi har også snakket med vores forskere i vores ekspertgruppe, som siger, at det er jo 90% af danskerne, som får nok motion, eller mere end nok, end hvad man har brug for. Så igen, når vi ser idræt, så er det ikke basketball og fodbold. Det er jo det første, vi skal få på plads, og ligesom skabe forskellige typer af bevægelse og give rum til det. Når det er sagt, så ved vi også, at der er jo rigtig mange piger, som står på skate eller spiller fodbold, men det er jo barriere i byrummet for dem, der gør, at de ikke bruger de der steder. Og det skal vi arbejde med og ligesom bryde ned. Og det er jo forskellige måder, man kan gøre det. Altså det er jo selvfølgelig en hel del som kultur og organisation, men det er jo også design af rum. Og nogen, som har arbejdet rigtig meget med det, det er jo Game Street Maker. De arbejder for eksempel nu, i stedet for at man laver et byrum og placerer en fodboldbane eller basketbane i midten, så placerer man det ikke så centralt, og arbejde med at ligesom måske have flere baner, fordi man siger, at det skal være 6 fodboldbaner til, at pigerne indtager den sidste. Ikke? Så der ligger også en masse kultur i det, som man kan arbejde med gennem design af byrum. Så det er jo de to aspekter, det er jo ikke den ene eller det andet. Godt, her til sidst. Et af problemstillingerne, det er vel måske også, at vi præcis ikke her kan bygge os fra det. Du var lidt inde på Hjalte i forhold til livsfaser. Det begynder at ske noget med kroppen, man føler sig jagtet på en anden måde. Lokallæringsfonden var med i et projekt, der hedder Space, som lavede forskellige skoleprojekter. Kæmpe stor forskel på dem, der var i 6. klasse og 8. klasse. Ja. Mange af dem i 8. klasse tog simpelthen afstand for at bruge de installationer, vi lavede. Hvorfor? For at vise, at de ikke længere var børn. Altså, så er det nogle store kræfter, og det er i virkeligheden måske også en hel kropskultur, og det er mobiltelefoner og undersøgelser, der også viser, at det er en kæmpe udfordring i forhold til det. Så vi løser den altså ikke helt af, det bliver jeg nødt til at sige. Men til gengæld så markerer Sissel, og så skal vi til at runde af. Det var bare lige en lille supplement til det. Altså i den undersøgelse, som vi snakkede om sidste år, der viste sig, at rigtig mange af de piger, der var med, de vendte sig for foreningsidrætten netop fordi, at de oplevede, at det var noget, man gik til, da man var barn. Så det handler også rigtig meget, altså jeg er selv super glad for foreningsidræt, og jeg tror, det kan rigtig meget, og jeg tror, at nogle af de fællesskaber, som foreningsidrætten tilbyder, er sindssygt vigtige i forhold til den mentale sundhed. Så jeg synes ikke, at det er noget, vi skal give op på, men jeg tror bare, det er vigtigt at være bevidst om, hvad er det for en kommunikation, men hvad er det for en tanke, der ligger hos rigtig mange af pigerne, i hvert fald i forhold til at fravælge foreningsidrætten. Så der har vi en udfordring, som vi skal arbejde med. Og så vil jeg bare lige benytte lejligheden til at sige, at vi fortsætter noget af den her snak i musiksalen lige efterfølgende i en workshop, som Lokal- og Anlægsfonden står for. Og vi vil rigtig gerne have rigtig mange flere med. Vi ved, det er sidst på dagen, men I skal nok få lov til at komme rigtig meget på banen, hvis I har lyst til det. Fordi vi vil gerne invitere ind. Vi har en masse midler, og vi synes, det her det er et rigtig vigtigt område, både i forhold til byen, også i forhold til idrætsrummet, i alle mulige andre arenaer, hvor der er underprioriterede målgrupper, eller de er mindre repræsenteret i hvert fald. Så også i forhold til dig, Hjalte, vil jeg bare sige, at det der pilotprojekt, kan jo godt være interesseret i hvert fald at smide nogle penge i det, men det kræver selvfølgelig, at der er en kommune et sted, som har lyst til at stille noget areal til rådighed, eller det kan også være nogle andre. Men hermed i hvert fald invitation til lige at fortsætte snakken, hvis der er nogen, der har lyst, og der er nogen, der synes, det kunne være interessant at arbejde videre med det her. Det er simpelthen det bedste reklameindslag, jeg har hørt som mangeårig moderator. Tak for det. Jeg ønsker hver session, som vi vil slutte med. Vi har faktisk også tænkt os, og vi har nogle midler.
Men tusind tak til dig, Hjalte, for et spændende og indlæg, og jeg er også glad for, at du kommer med ny energi, nyt blod her i den sammentømrede flok. Så tusind tak for det, og tusind tak også til dig, Sissel, for at videregive dine erfaringer, og tak til jer, fordi I kommer, og jeg håber, I kan bruge det i jeres fremtidige virke også. Det er ikke nemt, det er dejligt kompliceret, men Sissel har penge med til jer. Tak for nu.